Kom her, dreng. Du har slet ikke set, der kommer en anden hanhund herovre. Her skal han. Sådan, det har du slet ikke set. Nej. Får vi se, hvor han var i dit går. Han kigger slet ikke. Han skal bare tisse. Men lige om lidt kan han se ham. Så derfor går jeg sådan lige stille og roligt. Nu kan han se ham. Det er en gammel dreng, kan han se, der kommer der. Han ænser ham slet ikke, prøv at se. Det ville han jo have gjort før. Masser af unge mennesker, der spiller bold. Han er bare travlt med at tisse og snuse, og det er jo dejligt. Fordi han har jo noget med mennesker. Eller havde, lad mig sige det på den måde. Og med hunden, ikke? Nu går jeg lige så stille og roligt. Det der ikke er meningen her, det er ikke, at han skal gå plads. Altså, han skal ikke gå ved siden af mig. Det er slet ikke det, jeg gerne vil opnå med ham. Hvor. Jeg vil bare gerne opnå, at det er, at han bare er der. Og jeg vil gerne have den der chill. Den der, at han chiller, og han egentlig bare er der, ikke? Det er det væsentlige for mig. Du kan se, de andre der, de fik øje på os. Dem med hunden, dem med labradoren derhenne. De fik så øje på os. Og så de stod henne ved herhenne. Skal vi gå den vej eller den vej? Og så valgte de egentlig at gå væk fra os. Det kunne være et tegn på, at det var, at deres hund rent faktisk måske har et eller andet med andre hunde. Ikke? Det er bare ikke noget gisner, men det der tit kan ske. Ikke? Men det jeg godt vil, det er, at han er der med masser af fremmede mennesker her. Unge mennesker, der har energi, der har det sjovt, der bare hygger med bold. Og det er ligesom det, der er det vigtige i alt det her lige nu. Ikke? Og det der er vigtigt, det er, at han får tid. At han får tid til at se, hvad er det, der sker. Hvad er der med de unge mennesker? Det er jo godt, dreng. Han kommer lige hen til... Sådan det er. Han kommer lige hen til Bettina og tjekker ind. Ligesom, er det ikke godt, det her, mor? Jo, det er det. Og så kommer han hen til mig og får en godbid, ikke? Det er jo også noget, det vi har gået træne, jo. Det er, er der noget, skat? Så kom hen og bliv ved siden af mig og egentlig bare være der. Og nu er det, at han skal scanne. Nu er det, at han skal se, hvad er det, der bare foregår. Og det er det, han gør nu. Han scanner. Bettina satte sig ned på knæ, ikke? Det betyder så også indkald, ikke? Ja, han var glad. Altså, det er jo bare... Han har ikke engang tisset eller gjort noget. Men man spreder sin duft. De har faktisk også deres duft imellem fingrene hernede. Ja, det er godt, dreng. Ikke? Nu skal du ikke rive hele blænden op. Kom her, skal han. Sådan der. Så det, der er det væsentlige, det er, at han har den her... Han får lov at scanne, han får lov at kigge. Jeg skal ikke fastholde ham i, at det er, at han går med godbid hele tiden. Jeg skal fastholde ham i, at det er, at han kigger og scanner. Og han ser det der, og det er det, jeg belønner ham for. Jeg har gjort så mange gange nu, ja. Men det er første gang, han er her, lige på den her plæne. Han har ikke set alle de her mennesker før. Jeg kommer og tjekker ind hos Bettina. Rigtig dejligt. Det er, han er glad, ikke? Det er rigtig fantastisk, det her. Kom, dreng. Er det godt? Hvad så? Sit. Tak. Og så han kan arbejde her. Det vil sige, at han er slet ikke stresset. På det her med, at der er alle de her mange mennesker. De er der bare. Men der er heller ikke nogen, der tager kontakt til ham jo. Altså, der er ikke... Sæt. Hey, sæt. Takket. Sådan det er. Så han har tid til alt det her, og det er jo det gode. Man kan se, nu tøder jeg bare på snoren, ikke? Og bare... Så vi bare er der. Og vi gør det her, han bare er i det. Det er rigtig fedt. Det er fedt at se ham i det. Det er fedt at se, at det var, at han havde fået øje på den anden hund, som jeg, det var en hanhund, det kunne jeg se, for det var nogen, vi kørte forbi i bilen. Og han så bare er ligeglad. Han ændrer den ikke engang. Han har jo set den, men han er ligeglad med den, ikke? Her er der heller ikke nogen, der kontakter ham. Altså, der er ikke nogen, der går hen til ham og et eller andet. Og det er noget af det, der også er sådan udfordringen, ikke? Men han står der, jeg anerkender ham. Du her, han slikker sig om munden i det, jeg gør det. I det, jeg anerkender ham med det her, så slikker han sig om munden. Og det betyder, at han viser, at der er, at han har ingen dårlige intentioner. Altså, han laver egentlig en underdanig adfærd. Prøv at se, hvordan han strækker sig nu og egentlig bare... Ja. Men han viser omverdenen og mig, at der, jeg har ingen dårlige hensigter med det her. Det er fint nok for mig. Det er godt, skat. Ja, det er godt. Og så elsker han jo det her om at blive kløet herom, ikke? Altså, det er jo bare... Hvor er det Django, ikke? Ej, det er godt, skat. Sådan det er, ikke? Det er Django, ikke? Sådan. Det elsker han bare. Sådan det er. Og godt, dreng. Sådan det er. Hvad så, skat? Ja. Sæt. Bliv.
Værsgo. Sådan det, jeg skal. Prøv at se, at han kan tage det afslappet. Og det, der er det fede, det er faktisk, det her, det er hans første tur her. Ikke ind i byen, men hans første tur her i byen. Så det er et helt nyt sted, det her. Men larmen af unge mennesker, kan vi høre herovre nu her. De her unge mennesker, der spiller bold. De her piger, der sidder heroppe, som vi selv gjorde dengang, eller I gjorde. I var pigerne. Jeg var drengene, ikke? Og pigerne sidder der og beundrer drengene, og ved, de er lige i alderen til, hvem skal være kærester, og hvem skal ikke være kærester. Det er rigtig fedt, altså. Og han tager det bare cool, ikke? Og det er det der, der er fede. Sådan det her, dreng. Og man skal ikke tage mere end højst nødvendigt. Man kunne blive fristet til at gå hen og sige, skal vi så ikke lige, om han kan møde nogen? Prøv at lure mig, det kan han godt. Men jeg vil ikke gøre det. Hey, hey, skat. Det er min egen, det er mine, du. Jeg vil ikke gøre det, fordi der er bare måske 2, 3 eller 5% chance for, at det er, at han fejler. Og det ved jeg ikke, for så sætter jeg mig selv 12 skridt tilbage, og det er jo åndssvagt, og ham også for den sags skyld. Vi arbejder udelukkende med succes, og det er det, det handler om. Det er, at vi går ikke for langt frem. Det skal. Ja, det, men vi kan gøre noget andet. Vi kan gå hernede foran supermarkedet lige om lidt, og så stå her ved indgangen dernede, og så se, hvordan han agerer dernede. Så der kan vi bare slukke, fordi der går vi, så går vi bare dernede, det lige hernede. Og så står vi dernede, og så går vi tilbage hertil igen bagefter. Så super godt. Det var bare lige for at vise jer, når det er, at Django, hvor han egentlig er kommet hen. Se lige halen, se lige den her svejende hale, er bare, det er hyggeligt det her. For at vise, hvor vi er kommet hen med ham. Det er godt, dreng. Det er godt, dreng. Sådan. Men vi ses nede foran supermarkedet. Ja, så skal jeg. Ja, du skal have mere af det her. Ja, du skal have mere af det her. Det skal du.